Aftenens sidste deltager hedder Jean-Paul. Hej. Du spiller godt, hva'? Tak. Hvor mange år har du spillet? Rigtig mange år. Det er særlig tid at lære guitar. Jean-Paul lyder jo ikke helt dansk i min bog. Nej, du kan bare kende mig Jens Poul, hvis du vil. Jens Poul? Nej, jeg er fra Frankrig. Fra Frankrig? Sydfrankrig, ja. Hvorfor er du her? Fordi jeg fik bare en mulighed for at rejse, og jeg var lidt træt af at være i Frankrig. Det skete ikke så meget med musik, og jeg tror, det er en større kultur for musik her, end der i Frankrig. Og jeg tror, det har været rigtig godt for mig at være her. Er du vel ikke nervøs for at skulle derind? Jeg er rigtig, rigtig nervøs lige nu. Og jeg tror også, jeg bliver rigtig nervøs deroppe. Når der sidder fire coaches deroppe, og du ved, man har bare en anden minut, hvor man skal prøve ligesom at give alt det, man har. Og man giver bare sådan, please, vend dig om. Men du har spillet og sunget hele dit liv? Jamen, det gælder måske om noget andet, og de kan ikke se mig. Altså, det er noget med, at jeg tror, at man skal bare ligesom... De skal også godt kunne lide det, og man tager det meget personligt. Og jeg er bange for, at hvis de ikke vender sig i starten, så jeg bliver meget nervøs, og jeg kommer til at bare synge helt forkert. Så er det. Ja. Held og lykke. Tak for det. Staring at the maybe. Leaning out the mullet tree, I said to myself, favorite fruit is chocolate gum and cherry, the seedless watermelon, no, and nothing from the ground is good enough. I'm body right, look what's over. Hvad du? Jeg hedder Jean-Paul. Hej Jean-Paul. Hej. Du har en total smørstemme faktisk. Altså, jeg ved ikke, hvorfor det tog mig så lang tid at trykke. Altså, fordi jeg i virkeligheden, så ja, man kan høre, at du er til stede i musikken, at du har nerven og sjælen. Jeg synes, det var rigtig fedt. Jeg fik ikke vendt mig om. Jeg var lidt for bumpy start til at jeg var med. Men den der bumpy start, den er jeg fuldstændig ligeglad med, for du hæv den hjem så fucking godt. Og du sang den hjem helt vildt. Og jeg ved, det her er totalt min boldgade. Og lige nu, så skulle jeg ønske, at jeg sad til en koncert, fordi jeg er vildt rørt. Og jeg vil bare høre med. Jeg vil rigtig gerne have det på mit hold. Det er svært at komme med en salgstale, der er bedre end den der, må jeg sige. Tak skal du. Men jeg vil virkelig gerne have det på mit hold. Det er damerne her at tilbyde dig, som jeg ikke kan. Det er måske en masse erfaring og en masse rutine. Umiddelbart synes jeg, at du har styr på de ting i forvejen selv. Og det, som jeg ville kunne tilbyde dig, det var noget friskhed og noget leg. Det har jeg masser af også. Jeg tror, de fleste ved, at jeg er det mest umiddelbare menneske på det her panel. Jeg synes bare, du skal vælge selv. Jeg håber virkelig, at du kommer herover. Altså. For det første vil jeg gerne sige tak. Det betyder rigtig meget for mig. Og jeg er også rigtig rørt. Jeg har ikke lyst til at tænke så meget
jeg går ofte i mine følelser, og det vil jeg gerne